Velkommen til Moster Lone og Eriks talkshow. I aften får vi besøg af Moster Lone og Erik. God aften, Moster Lone. Hej, mor. Hvor er det godt at se jer. Hej. Og god aften til dig, Erik. Hey, man. Hvad så der? Nå, lad os komme i gang. Nå, Moster Lone, jeg har hørt, du holdt op med at drikke. Ja, det er jeg. Nå, Erik, jeg hørte, du holdt op med at spille på blokfløjte. Har du spillet på blokfløjte? Ja, det har jeg, Moster Lone. Ja, jeg skulle holde op med at spille på blokfløjte. Nå, okay. Nå, Moster Lone, jeg har hørt, du holdt op med at slå, når folk kigger på dig. Ja. Kiggede du lige på mig? Slap nu af, man. Jeg skal vise dig. Man. Jeg tror, jeg runder af nu. Tak for nu. Husk, det er okay at slå.